Jeg kan ikke... Jo, kør, kør, kør. Han kigger. Skud! Hvor er det blevet? Og først... Hvor er det blevet ikke? Er der en til? Jeg ramte den. Ja, de er begge to døde. Jeg ramte hans teammate. Revive mig nu, bro. Ja, bro, jeg spammer F! Du skal ikke spamme, så picker du mig op, man. Du skal klikke. Jeg skal hele inden ringen begynder. Jeg skal også, man ikke. Nej, vent, bilen er vendt på hovedet. Ja. Bro, det var kaos, jeg gemmer det lige.